Hvem rammer først 1 million subscribers på dansk YouTube? Du tænker måske, 1 million subscribers på dansk YouTube er ikke muligt. Men jo, det er det faktisk. Nu vil jeg vise dig hvorfor og hvem. Og den person, jeg tænker, der vil ramme 1 million subscribers, det er Nicki Topgaard. Når man ser her, ja, han får mange visninger. Men når man kigger i hans kommentarfelt, nu kigger bare på Nicki Super Mario. Der er næsten ingen danske kommentarer, hvis man kigger på de nyeste. Og når man kigger herinde, han får næsten 1000 subscribers hver anden dag. Og når man kigger herinde, om under 2 år vil han have 1 million, hvis det fortsætter, som det gør. Når der er så mange udlændinge, som der ser hans sketches, så vil man jo næsten tro, at det vil jo ske på et eller andet tidspunkt. Især når han på et år får 7,2 millioner visninger. Jeg tror, han er den mest sandsynlige for at ramme 1 million subscribers. Hvem kan måske ellers ramme? Morten Mønster. Han er jo den største lige nu. Og vi tænker kun på dansk, så han er Craner til, og ikke med, fordi han snakker ikke dansk. Gå væk. Ja, 1 million om 3 år. Og der er der jo nok kun danskere, der ser med. Svensker og nordmænd måske også, det ved jeg ikke. Men Nicki Topgaard har mange udlændinge, der ser med ved ham. Her er der også mange udenlandske kommentarer. Der er en, der skriver, at han skal snakke engelsk. Selv med en dansk titel. Må ikke, at han rammer 1 million. Måske ikke efter det, der står her, men man ved aldrig. Hvad tænker I? Skriv en kommentar.